og flis sejlads imellem bord og seng. Mad og elskov, hvile, hav og sød forsoning. Skal det skildres i et ganske kort refræn, må der hjælpes med en vekslende betoning. Det gør vi så. Hvad skal vi tage? Det lille nok. Man har stået engang ved store menneskers knæ, som et lille, utæt, snottet, sjov spektakel. Og de sagde, at noget var mamma og noget var bæ. Voksnes ord var et mirakuløst orakel. Der stod man så og lyttede spændt. Så sagde man, nå. Man gled ind på skolens sure bænkerad og gav så passer læreren kundskabspumpen med tortur som ligning og tredje grad. Man fik hårhul dels på sjælen, dels på rumpen. Der sad man så og glodede dumt. Så sagde man, nå. Skolen påstod, man fik børn fra bil til bil, men fra trappegangen vidste vi det hele. Med uvidenhedens posekiggeri var vi tidlig vel bevandret i de dele. Der stod man så og lyttede frem. Så sagde man, nå. Og så viste det sig dog, at det var skønt. To alene mennesker mellem jord og himmel. Fryd og pine, skyernes flugt i blåt og grønt. Og man glider i hinandens afgrundsvimmel. Hvad sagde man så? Forventningsangst. Så sagde man. Men som moden kvinde kender man sit vær, og man spejler det præcis i mændenes blikke. Hvad de vil, hvad de er til, og alt det der. Og man stiller selv sit krav, man leger ikke. Der står man så, et skulderkast. Så siger man, nå. Og så sker det nok en dag, hans smil bliver koldt. Han er fri, naturligvis, man gør det munter. Det er bristet, det man gik og troede holdt. Alt er blevet til ingenting på få sekunder. Der står man så og fryser lidt. Så siger man, nå. Men engang skal også smerten være slut. Det bliver endnu hårdere, end da glæden brister. Det er svært at se alt fortsat uafbrudt. Søge trøst i andres leg med det, man mister. Det må man så. Et stille smil. Et venligt. Ikke se for langt tilbage eller frem. Leve mens man lever, være noget for nogen. Se hvor lystigt unge pakker sammen hjem. De har glemt det hele, også risikoen. Hvad gør vi så? Vi tager et kys. Ja,
gør det. Åh.